Avenue, 100% pure Danish desire. De nye 2012 Avenue er endnu et studie i lækre detaljer. Avenue er design. Design, som er anderledes. Design, som er dansk. Design, som er funktionelt. Avenue er ingen kopi af noget andet. Dette skyldes vores egen produktion af så mange komponenter som muligt. Vores T-bar, spænding til fastgørelse af sadelpind, integreret i stellet som i 2012 på XM-modellerne, er udformet med gælder, som giver et frækt look og en nydelig afslutning på sadelrøret. Hele stellets udformning. Alle rør er hydroformede i vores egne forme. Downtube er til 2012 konstrueret i ny hydroformet look med fine strukturer og bløde linjer, som matcher stellets øvrige rørformer, og med flaskeholderskruer, så de originale Avenue-flaskeholder i eloxerede farver kan monteres let og smart. Dropout er til 2012 designet med vores A-logo som en integreret del af droppet. Lille detalje, stor effekt. Håndtag, sadler og kranksæt plus de nye pedaler til XM-modellerne i indfarvet look, som matcher de øvrige eloxerede dele på modellerne, er vores eget design. Fælger og egeropspænding er også dele, som vi udviklede først, og er blot endnu et statement på, at vi vil have et unikt produkt. 2012 er detaljernes tid. Det er ikke nyt for Avenue at værdsætte de små detaljer. Til 2012 har vi sat endnu mere fokus på color combinations. Samspil mellem to farver. En farve som bærende element og en farve som detaljefremhævende element. Sadel, sadelpind, styr er dekoreret med detaljekontraststriber. I de flat space vinkler på sadelrør og underrør er der ligeledes kontraststriber. Nogle modeller har matchende kabler og eger. Alt afhænger af hvilken udstråling vi har valgt den enkelte model skal have. Broadway er Avenue Citybike. Modellerne er udstyret med 7G Shimano med roller brakes. Opsætningen er i citybike-stilen. Let stigning på frempinden og et let buet styr. Dækkene er i komfortstørrelse. En perfekt opsætning til en lækker køreoplevelse. Udvalget af Broadway 7G Shimano-serien har et farvekombinationsudvalg, som dækker bredt og med forskellige udtryk. Broadway XM. Standard er der ikke meget, der er på en Avenue, og bestemt ikke på en XM-udgave af Broadway. Her er indfarvede spacerringe, topcaps, sadelbespænding med nyt design, kranksæt, pedaler, skruer og bolte og Avenue One Piece T-bar. End-to-end, not to notice sticker design, som giver et ekstra spil i designet. XM fås i dame og herre. 7G roller brakes. Premium Selection. Et Avenue-begreb på en ekstravagant cykel uden at være for meget. 2012 Broadway Premium er detalje på detalje krydret med flotte farvekombinationer. Damer og herrer med 7G og roller brakes, indfarvede skærme, OPB og meget mere. Airbase er Avenue Street Bike. Sportligt design, aggressiv kørestil, fart på. Cykler i Airbase-serien er sportsligt sat op. Street-style-hældning på frempind. Dæk i street design og en geometri, der giver fremdrift. Airbase fås i 9G Tiagra roller brake i damer og herrer. XM-serien byder på dame- og herremodeller i color-kombinationer og ekstra detaljer. OPB One Piece Bar og end-to-end not to notice sticker design, 9G Tiagra roller brakes og 2 modeller med 18G med mekanisk disc brake og en model med 27G hydraulisk disc brake. En super cool og lækker MTB'er med 29 tomme hjul. Lækkert design, OPB One Piece Bar og 9SP hydraulisk disc brake. 100% pure MTB style by Avenue. Madison is style without compromises. Madison er Avenue fixed design. Vilde farvesammensætninger, lækker stil, racebar cut short og mange flere detaljer.
Madison fås som One-Speed Pista og som 7G V-Brake. Spirit XS-serien er blevet endnu mere fitness-stylish til 2012. Ny opsætning med smallere dæk og mere aggressiv kørestilling giver de nye Spirit XS-modeller et endnu frækkere look. OPB One Piece Bar er selvfølgelig standard, og de nye transfers får cyklerne til at lede tankerne over på de hurtige roadbikes. Enkelte modeller bruger nu Shimano hjulsæt for ekstra speed. Spirit fås i 4 forskellige alu-udgaver med forskellige gearserier og bremser. Derudover er der den hardcore Spirit Carbon med rigtig cool hjulsæt og flere lækkerier. Avenue er mere end bare cykler. Vores helt specielle designede tilbehørsprodukter giver muligheden for, at du kan blive designer på din egen cykel. Til 2012 præsenterer vi original Avenue-skærme, indfarvet i hver enkelt models stelfarve og med hydroformet logo, som fuldender indtrykket af en kvalitetsvare. Avenue bagagebærer i et design, som er helt i tråd med cyklens ånd. En special form er udviklet. Et nyt look er skabt. En original bagagebærer. Selve stellet på bagagebæreren kan købes i sort eller hvid. Dertil kan man vælge en topplade i cyklens farve. Avenue støtteben og Avenue baglygte. Originale dele med eksklusivt look. Avenue bar ends. Ergonomisk lækre bar ends i den fuldendte Avenue-kvalitet og med former, som er tilpasset stellets bløde linjer. 2012 byder også på specielle bar ends i woman hands design. Lidt mindre og lidt mere soft look. Avenue sadler i lækre indpakninger til de kunder, som endnu ikke har fået skiftet til den nye sæsonsmodel. En upgrade-løsning, så cyklen igen har det helt rigtige look. Vores OPB One Piece Bar i en lækker indpakning. Opgraderer dit standardmodel til XM-look. Avenue Limited Edition. Vi har selvfølgelig en helt speciel udgave af 2012. Nanopainted OPB One Piece Bar, sadelpind og kranksæt plus skærme giver denne helt eksklusive Stream Black matfarvede Avenue et helt unikt design. Avenue 100% pure luxury. Enjoy the feeling. Avenue recommends laser helmets for your safety. Se de lækre nyheder her på udstillingen.